Jeg har noget med mine ben, min læg, og så har jeg noget med mit lår. Så har jeg med min mave, så har jeg med mine skuldre, mit hoved, min mund, mine øjne, min næse, mine fingre, mit håndled. Mikkel er diagnosticeret med Tourette-syndrom. Det har tidligere gjort det hårdt at stå op om morgenen og gå i skole, da det ikke altid var lige nemt at være anderledes. Jeg er jo anderledes, men jeg er ikke skør i hovedet. Altså, jeg er helt normal. Jeg har bare Tourette og har bare de her bevægelser. Mikkel kan ikke selv styre sine bevægelser, da der er en fejl i mængden af dopamin, der er et af hjernens signalstoffer. Neurolog Anne Korsgaard har forsket i Tourette i 40 år og forklarer, at det er i banerne fra den forreste del af hjernen og ned til den centrale del, hvor afvigelsen ligger. Det er sådan set i den cirkel, at det ligger, og det er først og fremmest en fejlfunktion i signalstofferne. Tourette-patienter har svært ved at dæmpe mængden af dopamin, og det er derfor, at de ufrivillige bevægelser slår igennem. Dopamin forbindes ofte med det signalstof, som udløses, når man har succes. Men stoffet styrer også motorikken. Det betyder, at Mikkel ikke kan kontrollere sine bevægelser. I dag er han glad for at gå i skole, men tidligere var det meget svært. Jeg blev mobbet fra 7. til 9. klasse. Det var hver dag, og det var hårdt for mig at gå i skole. Mikkels hårde skoletid er ikke et enestående tilfælde. Touretten er oftest værst i de tidlige teenageår, og hos Dansk Tourette-forening nikker man genkendende til, at børn med Tourette bliver mobbet. Vi hører rigtig meget om mobning faktisk, altså voldsomt meget. Og der er mange, der har en hård folkeskoletid eller friskoletid, eller hvor de går, altså rigtig mange. Fordi man kommer til at virke meget anderledes. Og særligt for børn med Tourette kan det at være anderledes virke stressende. Det er et problem, fordi stress ifølge forskningen kan forstærke ticsene. Det oplevede Mikkel på egen krop, da han blev mobbet. Jeg fik på et tidspunkt et anfald, hvor jeg simpelthen konstant lavede tics i en time. Men jeg stoppede ikke. Kørte bare i en time. For at undgå en lignende situation, har Mikkel fundet en metode til at flytte koncentrationen fra sine tics til noget andet. Vi fik sådan en stressbold, vi kunne sidde og trykke på. Den hjalp. Noget, hvor du kan afvige dine hænder, eller sidde og lave noget andet, som måske modsvarer den tic. Det kan hjælpe til tider. Og stressbolden er en af de få ting, klassekammeraterne lægger mærke til. Men han har jo sin lille bold, og så sidder han og trykker i sin lille bold, og sådan sidder og klemmer om den, og nogle gange så laver han også en lille bevægelse eller sådan noget. Andre modsvarer deres tics ved hjælp af åndedrætsøvelser eller ved at spænde i musklerne. Alle metoder er dog ekstremt krævende og ikke uden omkostninger. Ja, men der bruger du meget energi. Altså der kan man sige, der bruger du lige så meget energi, som hvis du løber en maratonløb. Altså det er virkelig hårdt. De bruger energien på at holde tiggene nede, og den bliver jo taget fra at lære at høre på, hvad læreren siger. Koncentrationsbesvær er ikke den eneste følgevirkning af Tourette. 7% af de diagnosticerede råber upassende og frække ord. For Mikkel var det verbale tic ikke et decideret ord, men i stedet en voldsom råben, som han ikke selv var herre over. Jeg sad hernede ved min computer, og så skreg jeg, og så gennem mit værelse, og hele vejen, man kan se mit annex, det er separeret fra den anden bygning. Og så kunne man simpelthen høre, eller min mor kunne høre mig helt inde i den anden bygning, hvor hun sidder bag den her væg her. Man følte ligesom, at man ikke kunne kontrollere sig selv. Altså man på en eller anden måde var styret af en anden person eller noget, og det er en vildt ubehagelig følelse, og man nogle gange begynder at græde, fordi man simpelthen følte, at man kunne ikke styre noget. Men i dag har Mikkel fået kontrollen tilbage ved hjælp af medicin. Medicinen er ikke udviklet med henblik på Tourette, men den kan hjælpe på ticsene. Al den medicin, man har fundet ud af hjælper, det er jo den medicin, der går ind og dæmper det her overskydende dopamin. Dog er medicinen ikke en mirakelkur. Tourette-ramte har stadig brug for at hvile sig efter en lang dag, hvis de også skal have energi om aftenen. Mikkel er samtidig nødt til at samle kræfter til sin helt store passion, undervandsrugby. Jeg spiller undervandsrugby, fordi jeg fandt ud af i en tidlig alder af 12 år, at det var det, som jeg gjorde, at jeg ikke havde tics. Så er det jo bare en fed følelse og en afslappende. Det er hårdt, men det er afslappende på samme tid, fordi jeg kan det her. Det hjælper min Tourette på den her måde. Mikkel spiller for det lokale hold Søhestene i Hillerød. Derudover er han på U21-landsholdet,
I dag skal de spille i Farum mod Havbasserne. For Mikkel er sporten en mulighed for at undgå Touretten. At der fokuserer på noget andet, og jeg har det super fedt, og jeg prøver at spille noget af det, jeg har passion for, og det, jeg synes, der er sjovt. At have en passion er vigtigt for folk med Tourette, da det kan skubbe tankerne om tics i baggrunden. Alt hvad der er fysisk. Og også mange, der oplever, at hvis de spiller fodbold, eller hvis de spiller skak for eksempel, altså at man er i en eller anden dyb koncentration omkring noget. Det at dykke ned i noget, kan godt undertrykke ticsene. Undervandsrugbyen har givet Mikkel et frirum fra sin Tourette. Sporten har sammen med medicinen betydet, at Mikkel er blevet en lykkeligere dreng, hvor Touretten ikke længere dikterer hans liv. Mobningen i folkeskolen er et overstået kapitel, og han er i dag glad for at gå på gymnasiet, hvor han bliver student til sommer.